At vi gik ud af skolen, yeah. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen, yeah. Jeg husker første klasse, som det var i går. Jeg var 7 år og stod i en stor skolegård. Og når min lærer kom, stod vi pænt 2 og 2. Jeg sad sammen med Bo, og sammen skrev vi kode. Og sko er det svære, som i dag er det lette. Jeg undrer mig stadig, hvem fuck var Søren og Mette? På pletten, når klokken ringede ud til frikvarter, spillede fodboldkamp på 2B, og man råbte og pludselig var man fri foran Finn, de andre råbte. Og pludselig ringede klokken ind. Jeg var genert, så jeg gik rundt og slog på pigerne. Var for bitte til at fatte det med blomsterne og bierne. Men efterhånden kunne alle se, at jeg var ved at blive en flab. Så sej i 3. klasse med en bøjle i mit gab. Var jeg cool, tom for rå og styrede skolen som en leg. Indtil Bo kom ned fra tandklinikken. Så er det dig. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen, yeah. Gamle skole. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen, yeah. Jeg var ikke ligefrem lærernem, og lærerne kaldte mig slem. Smed mig ud med en seddel med hjem. Men til det som man nu skal se bedrifter. Hver gang man scorede en sveder, satte falske underskrifter. Og så var der rundbold i gården med klassekrig. Og der var glæde, når man fik en time tidlig fri. Og man kunne spejle sig i inspektøren tisse. Man kysse pigerne fra 4. bordet, skulle man risse. Klassens luks fik en tud af de røde. Han måtte bøde for det sladder, der var skyld i det møde. Med min mor, far og lærer, og så mig, der var så lille. Men det var hurtigt glemt ved idrætsdagen, vi skulle spille i finale mod et hold fra Brøndby Øster af. De fik slag og jeg husker gammel jomfru Ilse Madsen, hvor vi havde din os fra hjælpeklassen. Hvem var det, der altid kom for sent? Det var mig. Hvem var det, der altid var et problem? Det var mig. Hvem var det, der altid var klassens fjol? Mig. Hvem var det, der altid var så klog? Ja, det var ja. Tiden gik, og vi fik tyst, det kunne jeg ikke lide. Så jeg tog tidlig fri. Og det hentede, at vi chillede og stod på toilettet. Røg smøger for sjov, blev nikotinhøj, så vi lettede. Jeg husker en speciel dag, vi fik en ny elev til spaghetti. Han gik med på alle manddomsprøver, som vi satte ham på. Enten er der med i klikken, eller også kan du gå. Vi gav ham flere valg, ja, der var nok af muligheder. Han pissede i papirkone og scorede sig en sveder. Man mødtes med sine venner uden for skolens kontor. Blot fordi man var en del, der ikke kunne fatte det med udsagsord. Så skulle man på lejretur, og man var sur over at pigerne de sov der, hvor pigerne de nu sover. Men ikke 7 vilde heste kunne holde mig væk på lærernes vindue, da jeg havde hørt de skulle bolle. Og nætterne var kolde, nat løb rundt i par, blot fordi en slager absolut skulle være en nar. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen, yeah. Gamle skole. Det er sandelig længe siden, at vi gik ud af skolen, yeah. Hvem var det, der altid kom for sent? Det var mig. Hvem var det, der altid var et problem? Det var mig. Hvem var det, der altid var klassens fjol? Det var mig. Hvem var det, der altid var så klog? Jeg voksede og voksede og kom for sent. Temmelig tit pjekkede jeg og fik som fortjent. Til min skræk røg jeg i praktik i en skobutik. Man var rebelsk, og man kæmpede for sin sag. Forstod ikke hvorfor graffiti ikke var samfundsfag.